faktisk ret smart. Fedt er blandt kroppens byggesten. Vi kan ikke leve uden fedt, da fedt omgiver muskelfiberne. Dog er det ikke sundt at få for meget fedt, fordi der er meget energi i fedt, og hvis man ikke forbrænder alt fedtet, så sætter det sig i fedtdepoterne, og så bliver man tyk. Det er faktisk ret smart. Malte, kan du fortælle mig, hvor mange forskellige typer fedt der findes? Der findes 3 forskellige typer fedt. Marinefedt, vegetabilsk fedt og animalsk fedt. Vegetabilsk fedt, det kommer fra naturen, for eksempel olie og planter, og animalsk fedt, det kommer fra dyr, som køer og grise. Og marinefedt, det er fra fisk. Det er faktisk ret smart. Andreas, hvorfor er fedt usundt? Ja, altså der findes jo både sundt og usundt fedt. Det er faktisk ret smart. Og der er 2 typer af fedtsyrer, de mættede og de umættede fedtsyrer. De mættede fedtsyrer er de usunde. De består af lange kæder af C-atomer med H-atomer bundet til med enkeltbindinger. Det betyder, at de danner lange, lige kæder, så de kan ligge tættere, og derved kan der være flere. Det er faktisk ret smart. De umættede består også af kæder med C-atomer og H-atomer. Men forskellen her er, at nogle af C-atomerne de er bundet sammen med dobbeltbindinger, og så mangler der nogle H-atomer. Det gør, at kæderne de bliver skæve i forhold til hinanden, og så er der ikke plads til lige så mange, som er de mættede. Det er faktisk ret smart. Hvis der er en dobbeltbinding, hedder det en monodobbeltbinding, og hvis der er flere, hedder det polydobbeltbindinger. Det er dobbeltbindingsplaceringen, der afgør, hvilken fedtsyre, eller hvilket fedtstof, der er tale om. Og hvis dobbeltbindingen for eksempel sidder mellem 3. og 4. C-atom, er det velkendte omega-3 fedtsyre, der er tale om. Ja. Lige nu er jeg i gang med at morte fedtet ud fra en spejepølse ned i noget rensebenzin. Og så lige om lidt, så tager jeg så spejepølsen væk fra det her rensebenzin. Og så hælder jeg rensebenzinet, hvor fedtet er i, over i en petriskål. Og så kan jeg så måle, hvor meget fedt der er i. Ud fra hvor meget rensebenzin vi havde. Og så kan jeg så finde ud af, hvor meget fedt der er i spejepølsen. Det er faktisk ret smart. Kan du lige fortælle mig, hvor du er på vej hen nu? Jeg er på vej over med den her petriskål over i et glasbur, fordi jeg skal få benzinen til at fordampe. Og så kan jeg jo så se, hvor meget fedt der er i. Ja. Det er faktisk ret smart. Nå, Andreas, hvad er der sket? Jamen nu er der jo gået noget tid, og så er alt benzinen i petriskålen fordampet. Så der nu kun var fedt tilbage. Så har vi så vejet petriskålen med det her fedt i, hvor vægten sagde, at der var, at petriskålen vejede 7,2 gram frem for de 6,9 gram, som den vejede, hvis det stod i start. Det er faktisk ret smart. Det vil sige, at der er kommet 0,3 gram fedt, eller der har været 0,3 gram fedt i madvaren. Hvilket vil sige, at ud af de 1,1 gram, som det der stykke spejepølse vejede, og så 3 gram, der var fedt, hvilket svarer til cirka 27%. I forhold til de 48%, som der står på varedeklarationen, at der er i. Så vi forsøget viser vel, at man nok ikke helt kan regne med, at i alle de her små stykker spejepølse, der er 48 gram fedt i. Det er faktisk ret smart. Fejlkilderne kan være, at vi ikke har fået alt fedtet ud af spejepølsen. Og det andet kan være, at vi kan ikke vide, om det var deklarationen, der er ret, eller det også der er ret. Så hvilket, hvor meget fedt der er i spejepølsen, det kan vi ikke være sikre på. Det er faktisk ret smart. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga never runs his fucking mouth, cause real gangster ass niggas don't start fights.